Jeg er heldig, fordi jeg som ung dansker kan sidde her og sige lige hvad jeg mener, uden at blive smidt i fængsel. Jeg har ytringsfrihed, og jeg bestemmer over mit eget liv. Men virkeligheden i Palæstina for børn og unge, den er en helt anden. Deres liv er begrænset på næsten alle områder. Det er det, vores projekt handler om. At give palæstinensiske børn og unge frihed til at være sig selv, til at tale og udtrykke sig frit og til at bestemme over deres eget liv. Men frygten, den lammer mange. Selv de mindste børn hernede, de mærker den militære besættelse, der præger hverdagen, for hverdagen den er fyldt med høje mure, pigtråd og israelske soldater med maskinrifler og dem her. Ofte så bliver unge mennesker fængslet, og med jævne mellemrum bliver de også skudt. I næsten alle sammenhænge, så risikerer børn og unge at møde utryghed og fysisk vold. Det forkerte ord på Facebook, det kan sende dig i fængsel, og en losing fra din far eller storebror eller skolelærer, det er langt fra usædvanligt. Pigerne har det særligt svært, når religion spænder ben for deres frihed. Kort fortalt, så er det farligt at være ung aktivist i Palæstina, og derfor så er mange også bange og mister modet og lysten til at engagere sig i samfundet. Med vores projekt, så styrker vi børn og unges modstandskraft, og vi uddanner dem som kulturentreprenører, og gennem kunsten og kulturen, så styrker vi deres selvtillid, og vi træner dem til at kræve indflydelse på deres eget liv. Samtidig så skaber vi et nye, trygge rum i Palæstina, hvor børn og unge netop kan bestemme selv. Vi kalder det kulturtænke. Fristeder, der ud over kreativ uddannelse også bygger på menneskerettigheder og demokrati. Vores kulturtælle, de bliver en slags oaser i et samfund, der normalt er plaget af utryghed og konflikt. Og med din stemme, så kan vi skabe både uddannelse og trygge rammer, og vi kan opbygge en bevægelse omkring det, vi måske ellers normalt tager for givet i Danmark. Børn og unges ret til at tale og udtrykke sig frit og kreativt.